På hele Danmarks vegne vil jeg ønske Finland stort tillykke i anledning af 100-året for jeres selvstændighed. Danmark var et af de første lande i verden til at anerkende Finlands selvstændighed. Jeg har netop haft fornøjelsen af at være i Helsinki til Nordisk Råd, hvor jeg ønskede Juha Sipilä tillykke med 100-året. Jeg havde også fornøjelsen af at overvære overrækkelsen af Nordisk Råds 5 priser. Hele 4 gik velfortjent til Finland. Det viser, at Finland udmærker sig på mange forskellige områder. Finland og Danmark er tætte partnere i det nordiske og internationalt, hvor vi ofte arbejder sammen for samme sag og værdier. Også i EU og inden for Arktisk Råd, hvor Finland håndterer formandskabet professionelt disse år. Vi er enige om det meste, hvis man lige ser bort fra, hvor julemanden kommer fra. Tillykke, Finland. Onna suomi.